Fast alle sammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen tilbage til episode 2 af min serie ugens stjerneskud, som jeg oplevede episode 1 af fredag i sidste uge, og igen er det fredag, det er sådan, det kommer til at være fremover, at hver fredag så udkommer ugens stjerneskud bare, så nu ved I det fremover, inden at I begynder at spørge, hvornår kommer næste episode osv. Det er fremover, hver fredag, hvad mindre jeg ændrer det, så skal jeg nok sige det til jer, i hvert fald, hvis det er, men der var sindssygt mange af jer, der godt kunne lide episode 1 og 2 rigtig, rigtig godt imod den. Så først og fremmest vil jeg gerne sige tusind tak for det. Det er super fedt. Og jeg kan ikke lige huske, hvor mange likes vi har på allerede nu, men den har i hvert fald fået, den har fået mere end hvad min video plejer for. Så det må selvfølgelig betyde, at det er noget, I gerne vil se. Og derfor er jeg selvfølgelig også tilbage med episode 2, hvor vi altså lige hurtigt går ind og kigger på ugens hold, fordi det er lidt anderledes den her gang. Normalt så siger jeg jo det der med, at det er den spiller med mest shooting, jeg kommer til at lave ugens stjerneskud med. Og så havde jeg så selvfølgelig tænkt over på det tidspunkt, at den her uge ville ugens stjerneskud være fra La Liga, Team of the Season. Og det er sådan lidt klart, når du så går ind og kigger på La Liga, Team of the Season, så ser du, at den med mest shooting, det er Ronaldo, og det er Messi. Og så er det sådan lidt, der har jeg ikke råd til, fordi jeg tror, Ronaldo koster blot 3,5 millioner, og det samme Messi koster også flere millioner coins, så det er sådan lidt, det kan jeg ikke lave dem med, for det har jeg simpelthen ikke coins til. Så det er normalt, det, jeg ved ikke, om jeg fik sagt det i hvert fald, men det jeg plejer at gøre, hvis jeg ikke har råd til den spiller med mest shooting, så går jeg, altså, så nedgraderer jeg bare, indtil jeg finder den, jeg har råd til. Så vi går selvfølgelig ned og kigger, jamen hvem er den næste med lav shooting? Den er Neymar, heller ikke råd til. Suarez, heller ikke råd til. Så vi kigger lidt videre, jamen hvem har vi ellers? For eksempel en som Isco. Der har det sådan lidt, jeg kunne godt købe Isco, men han koster 650k. Faktisk lidt mere end det, og det er sådan 90% af mit budget, så det vil sige, hvis jeg køber Isco og skulle lave ugens stjerneskud med ham, så kunne jeg bygge holdet rundt om ham, så havde jeg måske 150.000 coins max til at købe det, og det har jeg da bare sådan lidt, det er ikke nok. Så jeg vil gerne gå lidt længere ned, så kigger vi, jamen der er selvfølgelig Griezmann, heller ikke råd til, men der er ham her, Iago Aspas, som faktisk har et først og fremmest et sindssygt kort, virkelig, virkelig vanvittigt kort, og ikke nok med det, så kostede han mig, den nette sum er 137.000 coins. Så det er selvfølgelig ham, vi går med. Den siger sig blandt sig selv. Jeg kunne ikke gå med en anden end Iago Aspas. Så vi har ham altså her. Sætter mig på angriberpladsen. Som sagt, 184, sorry. Det er mig, der jeg bytter lige rundt på tællene en gang. Det er 184, han koster stadigvæk utrolig billigt i forhold til, hvor god han rent faktisk ser ud. Har skarpskytte på en decent nok, chemistry style. Så ja, I kender rutinen. Vi skal ud og åbne tre pakker. Vælge en spiller derfra. Lad os bare hoppe direkte i gang med det. Så vi har den første 7,5k pack. Lad os åbne den. Lad os håbe, det bliver måske lidt bedre end... Okay, vi får ikke nogen rare spillere. Vi får en Negredo faktisk, som kunne linke op på en eller anden måde til noget Premier League. Ja, okay. Det er spændende. To pakker igen. Lad os stadig håbe på, at vi måske får en eller anden... Bare en lidt mere spændende spiller end Negredo. Ikke nogen rare igen? Okay. Sorry, jeg spurgte. Hvad så med den her gang? Yay, vi fik et rare spiller, han er sikkert skrald. Ah, faktisk vent. En italiensk målmand. For sag. Så den er rigtig, rigtig spændende faktisk, fordi normalt er det sådan lidt, det er lidt nemt bare at gå med mål, men jeg kunne virkelig godt se at skøre det rent faktisk, for at få nogle rimelig decent links. Jeg det tror faktisk næsten, det er ham, vi tager. Jeg vil lige kigge på det. Så er vi altså tilbage igen på holdet, og som I kan se, det var ikke ligefrem de vildeste spillere, det var ikke, altså, man kan jo ikke forvente det rent faktisk et eller andet sted, så jeg tænker sådan lidt, når jeg kigger på de her spillere her, er selvfølgelig Negredo, kunne man jo gå med, fordi han er easy link til Aspas, men det er også bare sådan lidt på samme tid, det var også bare mega kedeligt at gå med Negredo, men samtidig er det også bare sådan, at der er ikke noget specielt over at gå med målmanden, men på den anden side, han kan hjælpe mig med at bygge et fantastisk hybrid, så... Jeg tror, det er det, vi gør. Så nu skal vi sådan set vælge information, og Aspas kunne faktisk være god for sig selv. Bare som alene angriber, fordi han er hurtig nok til det. Så det tror jeg faktisk er det, vi gør. Så hvis vi lige finder en... Jeg tror næsten, det bliver en 4-3-2-1. Jeg har virkelig lyst til at gøre det i hvert fald. Ellers skulle man måske være fræk og tage 4-1-2-1-2-2. Den anden version af 4-1-2-1-2, som i netop, som altså den normale version, brugte vi faktisk i sidste episode. Jeg tror faktisk, det er det, vi gør, fordi så har vi ham heroppe foran, nemlig Fernando Torres, som har et sindssygt kort. Det er det der SBC, der var ude på et tidspunkt, som blev lavet. Godt nok, jeg ved, at han så kort ikke er så lidt syg. Han er kommet ind som indskifter i sådan faktisk næsten alle kampe, han har spillet. Men hans kort er galt.
endgame, så jeg tror rent faktisk, det er det, vi gør for at få den der vilde, hvad kan man sige, det der vilde spansk angriber, for en ren spansk angriber, for en, jeg tror, det er det, vi gør. Og nede på offensive midt har vi altså ingen ringer end selveste legenden, so good they named him twice, JJ Okocha. Har man altså på offensive midtbanen, jeg tænker, skal vi have en, hvad skal vi have på ham? Yeah, maestro. Jeg tror, at vi skal have en maestro på ham. Det er også den billigste, der er. 175k koster han altså på markedet. Han linker op med samtlige spillere på holdet. Altså, det kommer han til, fordi han er legend. Så det er fantastisk. Sæt ham op på offensive midtbanen med det samme. Og det er et kort, jeg glæder mig til at prøve utrolig meget. Så lad os komme lidt længere ned på midtbanen. På den første midtbaneplads udover Okocha har vi altså Verratti her, som I går ind og køber 312 kunne for en time season, er pænt mange coins. Så jeg ved ikke, om jeg vil nogensinde kunne finde på at give det her for ham, bare sådan selv for at købe ham, men hans kort ser sådan pænt vildt ud alligevel, så det er sådan lidt, altså, det bliver meget spændende at prøve i hvert fald. Jeg tror, vi sætter ham over på den højre center midt her, fordi så kan vi lige komme ned til Oje, eller hvad han udtaler den navn, nede på højre bakken. Og samtidig over på den anden center midt køber vi Tuliso her. Så det vil altså sige, midtbanen er, og det vil sige, midtbanen er cirka halvvejs done nu. Vi skal bare lige have en defensiv midtbane ind, og så kan vi faktisk begynde på det sidste, som er forsvaret. Og på den defensive midtbane har vi altså Matuidi, som vi gerne køber her for 14k. Faktisk er det ikke det er vel det første bare almindelige kort, vi har på holdet. Ja, selvfølgelig udover målmanden, wow, det er det faktisk egentlig. Og næsten alle vores kort har været forskellige indtil videre. Det var Team of Season, Man of the Match, Legend, SBC, altså Team of Season igen. Så det er et favorit hold, det her. Men Matuidi, hvis jeg skal til at ud og købe hans specielle kort, så har jeg faktisk ikke engang råd til det hold, der kan. Okay, jeg har ikke engang råd til hans specielle kort, så det, ja, det var meget simpelt. Vi tager bare hans normale kort. Men lad os da endelig få tilføjet en ekstra Team of Season til holdet. Det er altså Mendy, som vi er inde og købe her. Lad os få fat i ham her, får vi, yes. For cirka 60k, igen, det er forholdsvis mange coins faktisk for en forsvarsspiller, men vi smider ham ind. Han får det grønne link til Tuliso, det vil altså sige, at han faktisk alle sammen der får fuld kemi. Og over på højre bakken har vi altså ham her, Oje, som jeg snakkede om tidligere også. Det var egentlig bare, jamen han får det, vi skal jo sådan sige have en, der får et grønt link op til Berratti, og det gør Oje, og han koster kun 3k, så ham sætter vi altså ind på holdet her. Så vi kan lige lynhurtigt få taget et kig på vores hold, som det ser ud her, og det giver det sig selv, om de to sidste spillere skal have er, fordi vi har de to angriber her, Vitoris og Aspas, fantastisk angreb, ligger ned til Okocha, legenden, der ligger rundt til alt det her, League An herover. Har lige de to backs, der får et grønt link op ved Verratti og Tuliso henholdsvis, Matuidi på midtbanen, og som de to hofferspillere skal jo selvfølgelig have et grønt link, blandt andet med Sporcello også, for at få det fulde kemi. Så som sagt, det er den, I kan nok gætte til, hvem det er. Og den ene af de to forsvarsspillere, vi køber dernede til, er altså først og fremmest Chiellini. Jeg tror, vi køber ham herover, hvis vi lige kan nå det. 15k, ja, koster han. Ikke dårligt overhovedet. Sætter man på holdet med det samme her. Og som sagt, det er den ene halvdel af vores centerbacks par. Og til intet mindre end at fuldende holdet har vi altså bare sådan lige her, vi køber, som linker op med Chiellini. Jeg kunne også have gået med Bonucci, men jeg var inde og sammenlignet den hurtigt, og selve Barzagli's forsvars, altså defensive stats, er 20 gange bedre end, eller ikke, altså, men de er meget bedre end Barzagli, eller hvad hedder det, Bonucci's. Så det er altså derfor, jeg går med ham, i stedet for ham. Men Chiellini, han gav selvfølgelig sig selv. Og lynhurtigt her, tager vi lige et allersidste kig på holdet. Fuldstændig vanvittigt hold, synes jeg i hvert fald selv. Vi har et fantastisk angreb. Midtbanen, den er så god og balanceret, fordi vi har en god offensiv midt, der bare kan skabe alt, skills og det hele. To virkelig, virkelig, virkelig velbalancerede midtbanespillere, vi kan se. Plus 80 i alle stats på Tuliso, og næsten også plus 80 i alle stats på Verratti. Til gengæld har han lige et par stykker, eller tre, over 90. Så det er fuldstændig sindssygt midtbanen, og der er, altså, der skal næsten ikke, der skal virkelig, altså netop virkelig noget til, for at de kan komme igennem. Og så har vi selvfølgelig også Matuidi. God standard defensive midtbane dernede. Ham, ja, så, ja, selvfølgelig ikke noget special card, men hans kort er stadig rigtig, rigtig godt. Venstrebakken, Mendy og højbakken, og ja, to virkelig, virkelig solide backs. Og selvfølgelig monsterforsvaret i Chiellini og Barzagli sammen. Og så har vi så lige, stakkels Sporcello på mål der. Men heldigvis for ham, så kommer der nok ikke til at være mange skud, han skal have noget at gøre med i den her kamp, som vi altså hopper ind i med det samme. Så vi kan altså se, det hold vi står overfor i
episodens kamp er altså et således, hvad hedder det, Ligon hold meget, meget decent, godt nok lige Griezmann op foran selvfølgelig, men det er egentlig et decent standard hold, et vi godt burde kunne slå. Kom igennem der. Hvordan kommer han så lidt igennem? Fantastisk taget på Cello. Fantastisk taget. Sådan der. Fantastisk billede af Kocha. Frem til Oje. Har vi nogen indover? Der ligger en lille cheeky Aspas. Den falder faktisk til Torres. Meget heldigt. Og tog han mål? What? To. Ederson, den der. Tog han den der? Wow. Det bliver godt vundet af Kocha. Så får vi den frem til Fernando Torres. Det er så lækkert vendt rundt af Fernando Torres. Så skal der selvfølgelig også være mål her. Torres gør det til 1-0. Let's go, Torres. Fantastisk vendt rundt. Kommer hele vejen igennem. Og afslutningen, som man kunne forvente af en spiller som ham, sidder stensikkert. Come on. Rigtig godt vundet det der. Så er det jo Kocha. Torres har taget løbet. Vi stopper lige op en gang med ham. Bare lige holder på den lidt. Finder Aspas modsat. Helt over, så vil Verratti, det er det fantastiske billede. Ligger den til Aspas, og Aspas gør det selvfølgelig til 2-0. Jeg ved godt, sweat lidt klamp, men det var egentlig kun, det var kun fordi det var Aspas, der stod der. Og jeg elsker noget. Når det er Ugens Stjerneskud, der får muligheden, så skal han også score selvfølgelig. Selvfølgelig skal Ugens Stjerneskud score. Lækker mål, rigtig, rigtig godt spillet også. 2-0. 12 seconds later. Og så kommer vi så 25 minutter ind i kampen, og min modstander er risk-bitter. Så ja, og på det her tidspunkt i optagelsen var jeg egentlig lidt i tvivl om, hvad jeg gjorde, fordi det er lidt irriterende med modstander Rage Quitter, fordi jeg sådan lidt, skal jeg så tage en ny kamp, skal jeg ikke tage en ny kamp, fordi som jeg også forklarer senere i episoden, så var jeg allerede før den her kamp disconnected to kampe i streg, så det var sådan lidt, et eller andet sted, så magtede man ikke rigtig mere, hvis I forstår, jeg var sådan blevet lidt træt af det, at jeg ikke, nu tre kampe i træk, ikke kunne færdiggøre gøre en eneste af dem, så jeg var sådan lidt, okay, ved du hvad, fuck it, jeg tager en ny kamp. En helt ny kamp. Og først, da jeg først fremmest gjorde det, tænkte jeg, jamen okay, så kunne jeg jo bare have den kamp med i stedet for. Men nu var det sådan lidt, hvorfor ikke bare have begge kampe med? Så den kamp vi lige så, der vinder jeg, som vi så 2-0, hvor han ragequittede. Og nu går jeg altså ind i den næste kamp, som I kan se på skærmen her, er der altså et meget, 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 meget standard Premier League hold med lidt OP-spillere her, der bag lige småning i forsvaret. Martial, man er foran, I kender det. Men lad os bare hoppe direkte ind i kampen. Sådan der, fint spillet Tolisso. Og Kocha finder lige Torres. Kan vi lige få den chippet over til Kocha? Det kan vi måske ikke. Oh my god, det der det er... Jeg har det engang godt med at score som måler. Det der det er bare så 8. Han lægger den tilbage til målmanden. Målmanden står og glår på bolden. Og så scorer vi til 1-0. Wow. Bare wow. Så er der Kocha. Lille fin, turn han får lavet. Ligger den ud til Torres på kanten. Vi kommer ind i feltet. Torres finder Aspas. Det er rigtig godt spillet. Tag på, det bliver 2-0. Den opsnapper vi lige der fra Christian Eriksen. Ligger den til Mendy. Tolisso får den. Kan vi komme ud på kanten og få lagt et indlæg måske? Det er det, jeg håber på i hvert fald. Kommer rundt om. Det der er faktisk utrolig godt lavet. Torres, godt taget Begovic. Dumt, det var egentlig godt lavet af Tolisso ude på kanten. Så finder vi Tolisso ude på kanten. Har vi nogen indover? Jamen, den ligger faktisk godt. Den snapper vi lige op der. Aspas, jeg skulle ikke have spillet den til to. Nå, okay. Torres back offside. Det var faktisk en fejl. Jeg kom til at trykke kryds en gang for meget, men det viser sig at være en fantastisk aflevering til Torres, som iskoldt sparker den til 2-0. Let's go. Det der, det er godt lavet. Rigtig godt opsnappet. Aspas. Finder Kocha. Tolisso. Aspas endnu en gang. Har Tolisso inde på midten. Faktisk kommer udenom. Finder Torres inde på midten. Og det der, det er bare, det der, det er bare et galt mål. Det der, det er bare et sindssygt mål. Der er ingenting, der kommer efter det her. Spiller den så hurtigt og godt rundt hele vejen igennem. Og Torres selvfølgelig kommer han fri til det der. Og selvfølgelig sparker han ind til 3-0. Ja, okay. Nu er det så også bare for nemt at spille sig igennem. Torres skal han have trækket. Selvfølgelig skal han det. Torres 4-0. Okay, nu, ja, nu er vi så kommet til det der punkt, hvor min modstander sådan lidt har givet op. Og jeg egentlig bare kan lave en simpel afdring, og så skal vi lade mig igennem. Sådan er det. Men Torres hat-trick.
Jeg sagde, han var god. 12 seconds later. Okay, så ja, så race quit nu, så jeg sad lige og kiggede væk, kigger tilbage igen. Han er ude af kampen, fair nok, så det vil sige to, altså tænker sig fire kampe. Faktisk, jeg har faktisk spillet fire kampe nu, uden at færdiggøre en eneste af dem. To af dem var altså min modstander, der bare rage quittede. Et enkelt selvmål af modstander, men også en fuldstændig magtdemonstration, eller magtpræstation af Torres. Score altså tre mål her, giver sejren, Aspas med et enkelt assist, han har scoret i sidste kamp også, så jeg tæller det stadig som om, at ugens stjerneskud fik scoret kampen. Så det var fantastisk, og vi kan også bare se det, altså vi har haft de tre afslutninger på mål, og det er de tre, vi har scoret på, så... Men okay, det var altså en fantastisk kamp. Vi er i semifinalen, nok gør turneringen ikke, at det gør så meget. Jeg kunne simpelthen ikke finde nogen musterne under en enkelt kamp, og her der var sådan lidt, jeg spiller ikke første division, fordi jeg gider ikke at ødelægge korten eller noget som helst. Med sådan nogle random hold her, også selvom holdene er rimelig gode ofte. Så jeg spillede egentlig bare daily knockout turneringen. Den første Rage Quit 2-0, den anden Rage Quit 4-0. Nemt. Og vi kan altså også lige tage et kig på holdet her lynhurtigt. Sindssygt. Sindssygt hold, vi fik sat sammen i den her episode her. Og det er så også det gode ved. Jeg ved godt, det er også derfor, jeg siger, det er lidt cheap bare at bruge målmanden, fordi at det er sådan ligesom, det er så nemt at lægge kamp op til andre spillere, så at det er den spiller, vi skal have ind på holdet, jeg vælger at tage fra pakken. Det er sådan lidt, så slipper jeg faktisk meget billigt, men man kan også så på en anden måde sige, at vi kan på grund af det netop bygge et godt hul rundt omkring, fordi der var mere eller mindre frit slag, fordi jeg havde allerede besluttet mig fra starten af. Det var Barzagli og Chiellini, der skulle spille dernede, og resten af spillerne, jamen dem kan man jo så ligesom selv bare, som sagt, have fuldstændig frit slag med, så det var i hvert fald fuldstændig fantastisk. Meget, meget, meget positivt over det hold her. Men det var altså det for den her episode af ugens stjerneskud. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på den. I kan allerede se nu, Simon Season CA er netop lige udkommet, og vi kan allerede faktisk gå ind og kigge om, hvem jeg skal bruge i næste episode, fordi jeg er stadig lidt i tvivl om jeg kommer til at have råd til den, det bliver. Så det må vi selvfølgelig lige finde ud af til den tid. Men i hvert fald, endnu en gang, hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere, og vi ses!